De første år var det udviklingsprogram og lærer og elever, og så tager vi skridtet med at få kinesisk på A-niveau ind, og vi er stadigvæk det eneste gymnasium i Nordjylland, som har kinesisk på A-niveau, hvor cirka 15% af vores elever kommer derfra med A-niveauet, bruger A-niveauet i deres videregående studium, altså, og det er ikke kun et lille hyggefag, de ved faktisk, hvorfor de tager kinesisk på A-niveau. Og så senere i 2011 blev vi tilbudt Confucius Classroom som den første gymnasium i Skandinavien. Så det førte meget til med sig, at Li Xing bankede på vores dør. Ja, det må man sige. Og den her udveksling med en kinesisk skole, altså det kinesiske skolesystem, er jo berømt og berygtet over hele verden. Kan du prøve at sætte nogle ord på, hvad det er, I kan lære af dem, og hvad de kan lære af jer? Ja, jeg kan sige noget om skolesystemet, men jeg vil også sige noget om hele den kinesiske ungdomskultur. Det er måske i virkeligheden der, hvor vi lærer allermest, nemlig ved at lade vores unge møde unge fra den anden ende af verden og omvendt. For det er den samme globale verden, de skal agere i, og de bliver hinandens kolleger og konkurrenter fremadrettet. Så det skal de lære. Og det er nok den vigtigste, det er den der kulturelle forståelse mellem to forskellige lande. Derudover kigger vi selvfølgelig på skolesystemer. Og det vi kan lære af dem, det er jo, at der er nogle unge, der i den anden ende af verden, der faktisk ikke bare får tingene foræret, de skal faktisk kæmpe hver eneste dag for at få succes i en skarp konkurrence med andre. Og det de kan lære hos os, det tror jeg er, at det er de sociale kompetencer, det med, at man lærer vores børn, siden går i børnehaven, at stå på egne ben. De må gerne falde, slå sig lidt, rejse sig op og få erfaring, og det bygger de videre på, i stedet for at få det hele foræret færdigt.